alt skrald er blevet væltet og spredt rundt i hele byen. Det er et kæmpe rod. Hvem rydder det her op? Det gør vi. Det er renovationsarbejderne! Vores helte! Deres helte? Det er da os, der er heltene. Vi forhindrede væslerne i at ødelægge byen. Tak, fordi I klarer det ekstra rod. Oveni er I tager affaldet. Selvfølgelig. Jeg beklager, vi har været lidt bagud med skraldeafhentningen. Tak for jeres tålmodighed. Vi har haft lidt travlt med at rydde op. Efter visse andre. Nej! Vi har lavet et kæmpe rod! Rabban! Og det gjorde vi, da vi prøvede at standse væslerne. Vi må hellere sige undskyld og rydde op efter os selv. Kom så, venner! Ja. Hvem skulle have troet, det kunne rode så meget at stå på hårdebord? Ja, måske er det derfor, heltene vil have, at vi bliver i skateparken. Det må I undskylde. Ja, vi siger også undskyld. Ja, undskyld. Vi skulle ikke være løbet fra alt rodet. Næ, det var ikke pænt af os bare at efterlade rodet, så I kunne rydde op. Vi kan i det mindste hjælpe. Wow. Det vil være skønt. Skønt! Kom så! Nu skal der ryddes op, nu skal der ryddes op. For du har rodet, og nu skal der ryddes op. For vores kræfter, de skal gavne hver en. Og retfærdighed skal fyldes, nu er byen nemlig ren. Hjælpen! Jamen, det er så helst! Og nu hvor Heltropolis er ren igen, kan vi tage på skovtur. Hilda, Claus, I er heltene, der holder byen ren hver dag. I skal da med til vores superhelte skovtur. Det lyder da bare super sjovt. I kan regne med os. Hej, fantastiske fem. Plus en. Nøj, Heltropolis ser så ren ud. Takket være kække Claus og heroiske Hilda. Vi er kommet for at overraske jer med en skovtur. En skovtur lyder super. Jeg tager dessert med. Jeg ved, hvor de bærer lækre tærter. Kom så alle sammen til skovtur! Abonnér for at finde flere videoer. Og bliv her på Disney Junior for at se dine yndlingsserier.